Ja, tak for det. Det er den måde, vi får ro på. Og det er dejligt at se, at det også gælder, når der er forældre til stede. Merete vil lige starte med at sige nogle indledende ord, og så tager jeg over igen. Ja, jeg vil lige byde jer rigtig hjertelig velkommen til frugten af et fantastisk samarbejde, der har været i virkeligheden gennem flere år. Men i år, det er Thomas Mehr fra Musikskolen, der jo gennem flere år har lavet et fantastisk samarbejde i børnehaveklasserne og i øvrigt i andre klasser på skolen, hvor Jesper Bude, som er musikskoleleder, sidder dernede. Vi har et rigtig godt samarbejde med musikskolen, og i år her, der har Thomas blevet inspireret til at lave noget endnu større ud af det her samarbejde. Og det vil I komme til at se nu. De har slidt og slæbt børnehaveklasselederne, børnene og Thomas her i de sidste uger, for at det skulle blive rigtig fantastisk. Og prøv at tænke jer, alle børnehaveklasserne her, da de startede med det, hvor de havde viklet det her rundt om halsen 8 gange, og så se, hvad det er blevet til nu. Så rigtig god fornøjelse her i aften til alle. Thomas? Ja, jeg hedder Thomas Mehr, og jeg arbejder i musikskolen. Og i musikskolen kan man lære at spille på instrumenter. Og vi som sagt også herude på den her skole og underviser lige op bag de lokaler, der er deroppe. Så hvis I har nogle børn, der skal gå til musik, så foregår det lige her, eller nede i støberihallen, hvor vi bor. Og nu har vi lige sådan en billedsession, fordi jeg ved, at I rigtig godt kan lide at vinke til jeres børn, og det kan børnene også. Så nu laver vi en vinketid, og nu må I simpelthen vinke til hinanden, og forældre, I må meget gerne tage billeder nu. Værsgo og vink. Ja, så blev der vinket af. Det var godt. Og så har jeg nemlig den aftale med børnene, at når nu vi har vinket af, så gør vi sådan her. Og så ser I ikke på jeres forældre længere. Vel? Nu er de der ikke, før vi er færdige med optrædet. Og det samme gælder også hernede hos børnene. Eller hos pigerne, mener jeg. Ikke, piger? Nu har I vinket, og nu skal I tænke på det, I skal lave. Godt. Og det gør det også lidt nemmere, hvis I ikke sidder og vinker, ikke? Det, I skal høre, det er som sagt en historie om lydene, der blev til fine ord. Og historien, den hedder Ordstrømmen. Og nu kan jeg lige se, der kommer nogle ekstra. Det er en historie, som har nogle af de ting med, som vi har arbejdet på i løbet af året. For vi har arbejdet med bogstavlyde hele året. Og jeg har jo været der hver fredag og arbejdet med børnene. Og nu er det så hele blevet samlet i den her historie. Og nu tror jeg, at vi skal starte historien. Ordstrømmen, historien om lydene, der blev til fine ord. En gang for meget, meget længe siden. Det var før, at mennesker havde fine ord, de kunne bruge til at tale sammen med. Dengang der kunne man kun lave nogle lyde med munden, som ikke var ord. Dengang havde man heller ikke alle de ting, vi har i dag. Faktisk havde man ikke andet end det tøj, man havde på, og sin soveplads på det sted, man boede, sammen med sin familie og sine venner og bekendte. For når man ikke kunne tale sammen, så kunne man heller ikke lave og udvikle ting sammen. Man kunne simpelthen ikke fortælle de andre, man boede sammen med, hvis man havde en god idé til at lave noget smart, for der fandtes jo ikke ord til at fortælle det, man gik og tænkte på. Derfor boede og levede man bare sammen, uden at tale, og uden at kunne fortælle de andre, hvordan man havde det, og hvad man gik rundt og tænkte på. I et dejligt område med flot natur, snodede en stor bred åser, som hed Ordstrømmen. Og den kan I se her. Den er der. Ordstrømmen var så bred og dyb, at man ikke kunne komme over på den anden side af vandet. Folk kunne nemlig heller ikke svømme dengang, og de kunne heller ikke sejle. Der var måske nogen, som havde haft ideen til at prøve, men da de ikke kunne forklare de andre, hvad de tænkte, så havde de opgivet tanken igen.
I ordstrømmen flød nogle underlige sammensætninger af tegn rundt. Og der var ingen, som vidste, hvorfor de flød rundt der, og hvad tegnene egentlig betød. På hver side af vandet boede der nogle meget forskellige folk, som var lidt bange for hinanden. De kunne se hinanden på hver side af bredden, men de kunne ikke høre hinanden, og de havde jo heller aldrig været tæt på hinanden. På begge sider var der en masse børn. På den ene side af ordstrømmen boede vokalpigerne, som kun kunne sige lyd med åben mund. De elskede at synge deres lyde, når de gik rundt på bredden, fordi der var så dejligt at være. Og de fik lyst til at synge hele tiden. De kunne dog kun 9 forskellige klare lyde. Halvdelen af vokalpigerne smilede, når de sang, og så lød det sådan her. Og det lød så godt, så det må vi høre igen. Og den anden halvdel af pigerne, de lavede kyssemunk, når de sang deres lyde. Og så lød det sådan her. Og det lød også så godt, så det vil vi høre igen. Nogle gange stillede vokalpigerne sig op på nogle klipper, som fuldstændig lignede en medaljetrappe, bare med 5 trin i stedet for 3. Hvis vokalpigerne havde kunne sige, hvad de tænkte, så havde de nok kaldt klipperne for kvintklipperne. Når vokalpigerne stod på klipperne og sang ud over ordstrømmen, så lød det sådan her. Lad os høre det igen. På den anden side af ordstrømmen boede de seje konsonantdrenge. De elskede at lave fede rytmetog med deres konsonantlyde, og de lavede samtidig nogle seje rytmiske håndbevægelser til lydene. Man kunne høre dem, når de gik langs bredden og lavede rytmer. Nogle gange kunne konsonantdrengene rigtig godt lide at sige de lyde, der kom fra halsen, og så lød deres rytmetog sådan her. Andre gange vil konsonantdrengene hellere sige deres lyde ved den forreste del af tungen. Og så lød det sådan her. Det kunne også godt lyde sådan her, når konsonantdrengene brugte den forreste del af tungen til at lave deres lyde til rytmetoget. Eller det kunne lyde sådan her. Nogle gange kunne konsonantdrengene allerbedst lide at sige deres lyde med den bagerste del af tungen til deres rytmetog. Hør bare, hvordan det lød. Andre gange så kunne det også lyde sådan her. Indimellem kunne konsonantdrengene også godt lide at lave de lyde, de lavede med læberne. Så lød deres rytmetog sådan her. Og andre gange så lød det sådan her. Og endelig så kunne det også lyde sådan her. Midt i ordstrømmen lå der en ø. Vokalpigerne havde opkaldt en ø, fordi det kunne de nemlig godt finde ud af at sige. Langs bredden på øen var der nogle store gamle træer, som altid stod og svajede i vinden. Hverken vokalpigerne eller konsonantdrengene havde nogensinde været over på øen, da de ikke kunne svømme eller sejle. Men der så dejligt ud, for de kunne se, at der inde midt på øen, bag ved nogle buske, lå en stor flot græseng. Og her kunne vokalpigerne rigtig godt tænke sig at gå rundt og synge deres vokalsang.
Og konsonantdrengene kunne også rigtig godt tænke sig at gå rundt og danse hiphop til deres fede konsonantrytmer. En nat, mens vokalpigerne og konsonantdrengene lå og sov. Så blev det et frygteligt uvejr. Det regnede. Og på et tidspunkt i løbet af natten, så regnede det rigtig meget. Og det stormede fra alle sider. Og på et andet tidspunkt af natten, så stormede det helt vildt meget. Og børnene var glade for, at de kunne krybe sammen i deres huler på hver side af overstrømmen. For det lynede nemlig også. Det sagde... Må høre. Og i løbet af natten kom der et ordentligt lyn. Det sagde... Og det buldrede, og det bragede. Og på et tidspunkt i løbet af natten kom der et ordentligt brag. Og det hylede i træerne, når vinden for alvor tog fat i trætoppene. Og det pep underligt i hulen, hvor de sov. Og det sagde også nogle andre mærkelige lyde, det sagde. Børnene faldt dog alligevel i søvn, og sov trygt og godt til den næste morgen. Men i løbet af natten skete der nogle mærkelige ting, som fuldstændig skulle ændre børnenes liv for altid. Da vokalpigerne og konsonantdrengene vågnede næste morgen, havde stormen lagt sig, og det var blevet det dejlige solskinsvejr. Da de kom ud af hulerne, blev de mødt af et mærkeligt syn. Stormen havde simpelthen væltet et træ på begge bredder af Orstrømmen, og de var begge faldet over vandet og var landet med trætoppen på hver sin bred af øen. Faktisk var det nu muligt for både vokalpigerne og konsonantdrengene at komme over på øen til den dejlige eng, som de alle sammen havde drømt om. Alle vokalpigerne samlede sig og gjorde sig klar til at klatre over stammen. Men hvad de ikke var klar over, var, at konsonantdrengene på den anden side af Orstrømmen havde samme tanker, og allerede var ved at klatre over øen. Og de tyssede på hinanden, da de gik over. Da konsonantdrengene var kommet ind på engen, gemte de sig bag nogle buske, da de kunne se, at vokalpigerne på den anden bred også var ved at gøre sig klar til at klatre over. Og lige da konsonantdrengene havde fået gemt sig bag buskene, begyndte vokalpigerne at klatre over på øen. Pigerne gav udtryk for, at det syntes, der så dejligt ud på engen. De sagde... Og de sagde også noget andet. De sagde... Da vokalpigerne alle sammen var kommet over stammen, gik de forsigtigt ind mod græsengen. Men da de kom derind, fik de et chok. For nu opdagede de, at konsonantdrengene sad bag nogle buske og kiggede på dem. Konsonantdrengene mandede sig op og besluttede sig for at gå ind på engen til vokalpigerne og lave et af deres rytmetog. Er I klar? Det ser vi. Vokalpigerne blev helt forskrækket og løb om bag nogle andre buske. De satte sig stille og kiggede fascineret på konsonantdrengenes rytmetog. Lad os høre det, drenge. Da vokalpigerne havde siddet der et stykke tid, så besluttede de sig for at gå ind til konsonantdrengene og vise dem, hvad de kunne synge med deres vokallyde. Vokalpigerne samlede mod til sig og sang vokaltrappen, mens de gik hen imod konsonantdrengene.
igen lidt højere. Da konsonantdrengene opdagede, at vokalpigerne kom syngende hen imod dem, blev de helt forskrækket og stod bare og kiggede på vokalpigerne. Lad os høre det igen. Da konsonantdrengene havde stået et stykke tid og kiggede nervøst og lidt mistænksomt på vokalpigerne, begyndte de at lave deres rytmetog rundt om pigerne, samtidig med at pigerne sang deres vokaltrappe. Er I klar? 1, 2, 3, 4. Nu stod vokalpigerne og konsonantdrengene på rækker over for hinanden og kiggede nysgerrigt på hinanden. Pludselig var der en af vokalpigerne, der fik en idé. Tænk, hvis hun også kunne sige nogle af konsonantdrengenes konsonantlyde. Så kunne hun lave seje rytmer ligesom dem. Hun prøvede at sige L-lyden. Lad os høre den. Og lad os lige høre den igen. En af konsonantdrengene havde fået samme idé om vokalpigernes vokallyde. Tænk, hvis han også kunne sige nogle af vokallydene, så kunne han synge ligesom vokalpigerne. Faktisk synes han, at det lød ret flot, når de sang deres sang med åben mund, og derfor prøvede han at sige en af lydene. Han sagde og han sagde det igen. Først var han lidt nervøs og genert, men han syntes også, det var ret sjovt, så han prøvede at sige den igen. En anden pige havde også fået lyst til at sige en lyd, og hun sagde den bløde D-lyd. Og den skal vi lige høre igen. Nu stillede de 3 børn sig ind mellem de andre børn. Først pigen med L, dernæst drengen med Y, og til sidst pigen med D. Langsomt sagde de lydene efter hinanden i rækkefølge. Og nu prøvede de at sige det hurtigere. Til sidst så sagde de det så hurtigt, at de stoppede med håndbevægelserne til lydene og lavede i stedet for en bevægelse, ligesom for at binde lydene sammen. Igen. Alle de andre børn stod bare målløst og lyttede. De var både helt overrasket og overvældede, for de har aldrig nogensinde hørt noget lignende. Tænk, at man kunne sætte konsonanterne og vokalerne sammen. Det lød fantastisk, og det var en helt speciel oplevelse for dem alle sammen. Nu ville de prøve det alle sammen, og de satte lydene sammen på forskellige måder, så det lød sjovt og spændende. Og tiden gik. Med tiden fik børnene lavet mange forskellige sammensætninger af lydene. Nogle sammensætninger lød ikke så godt eller vrøvlet, mens andre sammensætninger lød rigtig godt. Børnene fandt ud af, at hvis de brugte den samme sammensætning af lyde, når de tænkte på bestemte ting, og hvis de stillede sig op på en række og sagde deres lyde efter hinanden på samme måde hver gang, kunne de bruge det til at fortælle hinanden, hvad de gik og tænkte på, og til at snakke sammen med. De valgte at kalde det for sprog. Vokalpigerne og konsonantdrengene blev så glade for hinanden og deres nye muligheder for at kunne snakke sammen, at de besluttede sig for at blive boende sammen på den dejlige eng, og her har de boet lige siden. De nye sammensætninger af lyde kaldte de for ord. Børnene besluttede sig også for at bruge deres lyde på de tegn, som de har haft på maverne altid, og de valgte at kalde tegnene for bogstaver. Børnene fandt også ud af, fordi det var nemlig nogle meget, meget kloge børn, at hvis man skrev bogstaverne og ordene ned på noget, så kunne man sige dem højt, når man kiggede på dem. Børnene kaldte det for at
læse. En gang fik de lavet denne sammensætning af flere ord. Ja, og lad os lige høre det fra en ende af, hvordan det egentlig hang sammen. Det lød nemlig sådan her. Man skal huske bogstavlydene for at kunne læse ordene rigtigt. Ja. Pigerne havde nu lært og fundet ud af, hvor sjovt det var at lave rytmetog. Og alle børnene lavede nogle gange nogle lange nogle, når de skulle gå afsted samtidig. Og et af dem, det lød sådan her. Er I klar? Børnene blev efterhånden så gode til at lave nye ord og sætninger, at de besluttede sig for at udvide deres vokalsang til en vokaltrappesang og en sang om de syngende vokaler. Og nu lød det sådan her, når de stod sammen på kvintklipperne. Og børnene fik også lavet en fed konsonantrap, og den lød sådan her.
nu forstod børnene pludselig, hvad det var, der flød rundt i vandet i ordstrømmen. For det var jo bogstaver, der var sat sammen til fine ord. Børnene har siden dengang lavet mange nye gode ord og fyldt dem i den evige strøm i ordstrømmen. Og nu vil vi gerne synge en afslutningssang for jer. Vi er 0. klasse, og vi kan læse en masse. Ja, det kan vi så. Vi kan tegne, skyde, og så er det nemt at tyde, hvordan det skal lyde. Men det er hvad vi kan. Et siger et, et siger et, et siger s, og det siger læs. Et siger yd, et siger et, et siger s, og det siger læs. Kan du ikke lydene, giver tegne ingen betydning. Kan du dem til gengæld, så er du godt på vej. Lyd er meget vigtigt for at læse rigtigt. Tegnene giver mening, og så er det ikke så svært. Et siger yd, y siger y, et siger ud, og det siger lyd. Et siger yd, y siger y, det siger ud, og det siger lyd. Vi er sjovt at bryde, kodet til at tyde. Vi sammensatte lyde, der bliver til et ord. Pludselig kan vi læse ordene i en sætning, i den rette retning, så bliver det klart. O siger O, R siger R, D siger, og det siger ord. O siger O, R siger R, D siger, og det siger ord. Vi er 0. klasse, og vi har lært en masse om bogstavernes lyde, så nu er vi klar til at komme videre til 1. klasses sider. Det bliver gode tider, vi glæder os dertil. CAK siger tak, FOR siger for, IDAG siger tak for i dag. CAK siger tak, FOR siger for, IDAG siger tak for i dag. Og vi gør det igen. Og vi skal ved med at gå, så klapper vi igen. Vi er 0. klasse, og vi har lært en masse om bogstavernes lyde, så nu er vi klar.
Mange tak skal I have, og tak fordi I var et godt publikum. Jeg kan se, at Merete vil sige noget, men... Jeg synes bare, at jeg vil takke dig rigtig meget, Thomas. Fordi jeg ved ikke, om jeg fik sagt, Thomas han har lavet det hele. Han har skrevet det hele. Og så har børnehaveklasselederne selvfølgelig, skal jeg tænke, skal vi give Thomas en rigtig stor hånd. Tak, Thomas. Heldigvis også Thomas til næste år. Så vil jeg også takke børnehaveklasselederne for det kæmpe arbejde at få alle de her små mylderhoveder til at stå stille og synge og sådan noget.